Jeg sidder nu her med Mads Langer. Og Mads, du har tidligere været med i TV-programmet Toppen af Poppen. Hvordan var det at være med i det program? Det var sjovt. Det er altid rigtig sjovt at møde sine kollegaer. Hvor det ikke, nu kan man sige her på Sølund Festival, så mødes vi lige kort backstage og siger hej, og hvordan går det? Og i Toppen af Poppen, der er man sammen i 14 dage et sted langt væk fra, hvor man bor, hvor man har rigtig tid til at lære hinanden bedre at kende og høre historier om, hvordan man hver især gør det og lever livet som musiker. Så det synes jeg har været rigtig sjovt at være med i. I Toppen af Poppen, der går det også ud på, at de andre skal give nogle fortolkninger af dine sange, som Mads. Hvordan var det at høre de andre deltage og fortolke dine sange? Det var en stor oplevelse, meget rørende, og man kan sige, at nu var nogle af mine barndoms idoler med. Blandt andet Sanne Salmussen var med, og jamen, det er altid, det var rigtig stort. Det er noget, jeg vil drømme om, eller ønske for alle, der ligesom skriver sange, at prøve at høre nogle andre synge dem, fordi de får et helt nyt liv, og det er interessant, hvordan en sang ændrer sig, når der er en ny person, der ligesom giver sit bud på den. For en del år siden optrådte du sammen med Tim Christensen til Grøn Koncert. Hvordan var det at optræde sammen med ham? Jamen, det var også en helt særlig oplevelse. For mig er Tim Christensen en af de største sangskrivere og guitarister, vi har i Danmark. Så det at få lov til at lave musik med ham var en stor oplevelse. Og udover det, han er også min rigtig god ven. Så det var fedt også at få lov til at være en del af, kan man sige, et band, hvor vi begge to er vant til at være solister. Nu er han selvfølgelig også med i Dismiss Lizzy, men jeg har ikke været med i et band på den måde. Så det var rigtig fedt for mig også at have nogle sange, hvor jeg ligesom stod i baggrunden, og det var Tim, der sang og så videre. Hvordan var det at skulle spille en akustisk koncert i Rigshospitalets foyer sammen med Tim Christensen? Det har jeg hørt noget om på YouTube, at det var sådan en intim koncert. Ja, jamen det var sjovt. Jeg synes altid, det er sjovt det der med at optræde på steder, hvor det ikke er normalt, at der er koncerter. Jamen altså på Rigshospitalet, der er der jo en masse forskellige mennesker, og specielt i foyeren, der er det jo både folk, der lige har fået et barn, eller folk, der er meget syge, eller så der er så mange forskellige følelser i spil sådan et sted, og det var en rigtig fin oplevelse. Jeg har lagt mærke til, at de fleste af dine egne sange mest er på engelsk. Hvordan kan det være, at du ikke har lavet nogen sange, hvor du synger på dansk? Jamen det er fordi, at jeg er vokset op med engelsk musik, og mange af de forbilleder, jeg har haft, de har sunget på engelsk, så det har på en eller anden måde altid været naturligt for mig at skrive på engelsk. Og så er det også noget med, at jeg har en karriere uden for Danmark, hvor jeg tager rundt og spiller koncerter i andre lande, hvor de forstår ikke dansk, så derfor så er det også vigtigt, at der er nogle sange til dem. Men når det er sagt, så vil jeg også sige, at jeg er begyndt at skrive flere sange derhjemme på dansk, og på et tidspunkt kommer der en dansk plade. Du har optrådt her på Sølund før. Jeg kan huske noget med, at der var en af publikum, som kastede en luftgitar op til dig. Hvordan er det at skulle spille det her igen? Du går på om 40 minutter. Jamen, jeg har glædet mig rigtig meget til at komme tilbage. Jeg synes, det er en meget livsbekræftende oplevelse at spille på Sølund Festival. Der er en helt særlig stemning, og jamen altså, det smitter af, og det er noget, der ligesom sidder i hjertet på en lang tid efter, jeg var her sidst. Så det tænker jeg, det også gør den her gang. Du spiller på guitar og klaver. Hvilke af de to instrumenter kan du bedst lide at spille på? Det er svært at svare på. Det er sådan lidt ligesom at skulle vælge mellem sin mor og far. Der er nogle dage, hvor man helst vil være sammen med sin far eller sin mor. Så det kommer meget ind på, hvilken humør jeg er i, vil sige. Jeg er glad for, at jeg har begge dele. Tit når jeg skriver en sang, så kan det være, at jeg skriver et vers på gitaren, og det kan være, at jeg skriver et omkvæd på klaveret. Så det er sådan et makkerpar, der er svært at skille ad for mig. Nu var vi inde på det før. Hvornår kommer der et nyt album, hvor der står Mads Langer på? Jamen, jeg arbejder i hvert fald på det. Jeg er i fuld gang med at skrive sangene og med at indspille det, og mit bedste bud vil være, at det kommer i 2019. Du skal have tak, fordi du havde lyst til at deltage i mit interview, og så held og lykke med din koncert ude bagved her på Sølund Festivalen. Mange tak, det var rigtig hyggeligt.